Rediger formular. Du kan ændre formularens emner og spørgsmål ved at vælge redigere, og derefter ikonet emner/spørgsmål. Der bliver nu vist en liste over emner for den pågældende formular. Vælges rediger kan rækkefølgen på emnerne bestemmes, og flere valgmuligheder vises ved at trykke på en af emnerne. Vælges ikonet rediger kan emnet ændres, og ønskes en dato kan dette aktiveres. Tryk på OK øverst til højre for at se underliggende spørgsmål. Et nyt spørgsmål kan tilføjes ved at vælge Indsæt nyt spørgsmål, og en liste over svarmuligheder vises. Vælg et, der passer til spørgsmålet. Det er på denne side muligt at indstille svarmulighederne, så de passer til det specifikke spørgsmål. Først indtastes spørgsmålet og eventuelt en hjælpetekst. Under valg indtastes korte svar for den udførende, f.eks. ja, nej og ikke relevant. Tryk på standardvalg for at vælge et standardsvar. Under tekstfelt kan du ved at trykke på synlig ved vælge hvilket ovenstående svar, der skal have et synligt tekstfelt. Skriv eventuelt et teksteksempel eller et hint til den udførende. Vælges autoudfyld kan du indtaste et eller flere svar, der ofte vil gå igen. Dette vil lette den udførendes indtastningsarbejde. Tryk på øjet øverst til højre for at se resultatet.